Velkommen til videopodcasten Bliv kvindelig iværksætter, fordi du gerne vil mere livet. Mit navn det er Majbritt Kirkegaard, og i dag der skal jeg tale med Louise Magenhauer. Louise hun er 42 år gammel og bor i Rødhus med hendes mand og deres tre børn. Hun driver virksomheden Mind Your Life, hvor hun hjælper kvinder med at finde mere ro og balance i deres liv. Derudover er hun også aktiv som seksolog, hvor hun hjælper par og tager ud som seksuel underviser. Og i Rødhus driver hende og hendes mand faktisk også en lille bed and breakfast. Velkommen til, Louise, og tusind tak, fordi du vil tale med mig og lytterne her i dag. Tusind tak, Majbritt, og det vil jeg rigtig gerne. Så dejligt, du gerne vil dele din historie. Du har jo sendt mig en mail, hvor at, du kringer dit hjerte ud, om man vil, omkring din start på den her iværksætterrejse. Jeg har lyst til lige at tilføje, at du jo har en baggrund som sygeplejerske. Yeah. Og har den ballast, kan man sige, den faglige ballast med dig, når det er sådan, at du går ud og hjælper de her kvinder. Kan du ikke prøve at fortælle lidt mere om din baggrund og hvad du hjælper med i din virksomhed? Jo, det kan jeg godt. Altså, jeg har været sygeplejerske i snart 18 år faktisk, har arbejdet inden for alle mulige forskellige specialer inden for sygeplejen. Men allerede ret tidligt i min karriere spirede der sådan en idé om, at det her med at arbejde med sådan mennesker generelt set og deres seksualitet blev ikke gjort så meget. Og det forfulgte mig faktisk sådan op igennem mit arbejde som sygeplejerske. Og derudover så oplevede jeg jo utallige af mine kollegaer, det passer meget godt i den tid, vi lige er nu med alt det her sygeplejestrække og sådan noget. Men der blev stresset og havde det svært ved at få tingene til at hænge sammen. Og jeg tror sådan hele det her omkring den travle hverdag på den ene side, og så det her omkring, at vi inden for sådan hele sundhedssektoren jo er rigtig dårlige til at håndtere seksualitet i det hele taget, eller i hvert fald de fleste steder er det. Spirede sådan lidt en drøm hos mig, at det var noget, jeg gerne ville arbejde med på et tidspunkt i mit liv. Så det var sådan set, sådan det startede, i hvert fald kan man sige, min drøm om at hjælpe på de her to områder i en kvindes liv, primært jo ikke også, jamen det er primært af kvinder, jeg har fokus på. Ja. Ja, lige præcis. Ja, så der startede det. Ja, fantastisk. Og hvordan er det, du hjælper de her kvinder med at skabe ro og balance? Jamen, jeg er uddannet det, der hedder MBSR, altså Mindfulness Based Stress Reduction instruktør. Og det er sådan en, det kommer fra Amerika, er sådan helt, udspassioneret derude. Man praktiserer det og ordinerer det faktisk også på recept. Og jeg holder både nogle introkurser i mindfulness, hvor at jeg, kan man sige, dykker lige ned under overfladen af, hvad er mindfulness, og hvordan kan man faktisk med nogle sådan få lette tiltag inkorporere det i en hverdag, hvor man nemt bliver presset som børnefamilie for eksempel, eller hvis man har rigtig travlt på sit arbejde og kører lidt et karriereforløb der. Hvordan man kan inkorporere de her små pauser, og hvorfor de hjælper så meget. Jeg tror i virkeligheden, mit hvorfor er i virkeligheden det vigtigste, for jeg tror, at de fleste ved godt, at det er en god idé. Og de ved måske ovenikøbet også godt, hvordan de skal bruge pauserne. Det handler om lige at trække stikket ud 2 minutter, og ikke koncentrere sig om noget, og trække vejret dybt ned i maven. Men hvorfor er det, det hjælper? Altså, hvorfor er det så godt for os at bruge måske de her 2 gange 5 minutter i løbet af en arbejdsdag på lige at trække stikket og mærke os selv? Og hvilken effekt har det på ens hverdag, når man kommer hjem? Så jeg tror, det er meget med nogle helt konkrete redskaber, jeg prøver at give videre, både på de her korte introkurser, men også på de her lidt længere 8-ugers forløb, som jeg afholder. Og så selvfølgelig mine retreats, hvor at vi kan dykke virkelig dybt ned i mindfulnessens verden, og kan man sige, piller os selv lidt mere i navlen. Det lyder også så grimt, men det her med at få lov til at dykke ned i sig selv og mærke efter og finde ud af, hvad er det så, der virker for mig, og praktisere det lidt og få noget sparring på, om jeg synes ikke rigtigt, det her det virker, hvad kan jeg så gøre i stedet for? Så man lidt bliver kendt i de lidt længere forløber på de her retreats, jeg holder. Ja. Og Louise,
Der er jo en årsag til, at, at du gerne vil hjælpe kvinder på den måde, som du nu engang hjælper med at trække stikket og, og pille navle. Og det er jo fordi, du jo har været igennem et forløb selv, som har taget hårdt på dig. Kan vi ikke prøve at tale lidt om det, om den periode i dit liv? Jo, det kan vi godt. Helt kort fortalt, så var min mand og jeg lige flyttet til en lille forstad til Aalborg, hvor sådan lige udefra, så havde vi alt, hvad man sådan lige skulle have lyst til at pege på. Vi havde et lækkert hus, vi havde istandsat, vi havde tre børn. Små børn var de dengang fra cirka 1. klasse og ned, eller 2. klasse og ned. To biler og du ved, kaniner ude i haven og sådan noget. Min mand han havde et lederjob, og så fik jeg tilbudt et lederjob. Lidt på prøve, eller hvad skal man sige. Og det havde jeg selvfølgelig mange overvejelser. Jeg var ikke lederuddannet inden for mit fag, jeg var bare sygeplejerske. Men jeg blev tilbudt en lederuddannelse på sigt, og synes alligevel på en eller anden måde, det kunne være lidt spændende. Og så startede jeg som leder på det her plejecenter, og det gik super godt. Altså jeg er enormt empatisk. Det er nok også derfor, jeg har valgt at blive sygeplejerske. Så jeg havde en god fornemmelse. Jeg brugte rigtig mange timer på det. Og så fik jeg desværre en ny chef, som og hende og jeg, vi klikkede ikke rigtigt. Så efter et stykke tid med hende som chef, så fik jeg faktisk sådan et helt blackout, hvor jeg på vej hjem i bilen kørte den forkerte vej. Ikke på motorvejen, men bare jeg kørte i den helt forkerte retning og kunne ikke finde ud af, hvor jeg var. Og så blev jeg virkelig syg. Også mere syg, end jeg nogensinde havde troet, man kan blive af stress. For jeg betegner egentlig mig selv som ret stærk. Og jeg har været igennem en masse ting i mit liv, hvor jeg sådan tænker, at jeg burde have en ballast til at stå imod. Men det havde jeg ikke. Jeg kunne ikke snakke, og jeg kunne ikke spise, og jeg kunne ikke... Altså ville man bede mig om at lave en portion spaghetti og kødsov, så ville jeg ikke kunne det. Så jeg blev virkelig syg. Og midt i alt det her, så kan jeg huske, min mand og jeg, vi kiggede på hinanden, og så... ikke mens jeg var allermest syg, på det tidspunkt her kunne jeg godt snakke lidt, men altså, så sagde vi, det er simpelthen ikke det her, vi skal. Vi skal noget andet. Og så satte vi vores hus til salg. Og det er det vildeste, jeg nogensinde har gjort, for jeg var stadigvæk syg på det tidspunkt. Men det der med at bare kunne mærke helt ned i sin grundvold, det her, det går ikke. Vi skal noget andet. Vi skal ikke køre de her to lederstillinger. Vi skal ikke bo her i den her by. Vi skal have noget mere tid og nærvær med vores børn. Så nu gør vi noget andet. Så vi kastede alt op i luften. Min mand sagde sit arbejde op. Jeg var som sagt sygemeldt og blev senere opsagt, eller fik sådan en fratrædelsesaftale, hvilket var rigtig fint. Og så kunne vi ligesom starte på en frisk. Så det var lige sådan en fornemmelse af at få visket hele tavlen ren og sige, okay, hvis vi ikke skal bo her, det her nemme sted, hvor børnene kan cykle til alting, og skolen ligger lige om hjørnet, og der er togforbindelse til Aalborg, hvad skal vi så? Og i den her proces var der en veninde, som siger til mig, Louise, du er simpelthen nødt til at dyrke noget mindfulness. Og jeg synes, det var noget fis, det skal jeg være ærlig at sige. Det er simpelthen, det var noget fis. For det første synes jeg, det var noget fis. For det andet så synes jeg, det var modbydeligt. Fordi at det jeg skulle, det var, at jeg skulle sætte mig ned og være stille med mig selv. Det kunne jeg ikke, fordi inde i mit hoved, der havde jeg, det ved jeg ikke, 100 godstog, som kørte med 1000 km i timen. Og jeg kunne slet ikke være i mig selv. Og så tog jeg på kursus, eller tog den her uddannelse som mindfulness-instruktør. Og det er noget af det hårdeste og sværeste og mest grænseoverskridende, jeg nogensinde har gjort. Og det er det bedste. Fordi det lærte mig at bremse op, og fordi der er godstog minimeret til et, og acceptere, når det kører 100 km i timen, og nyde det, når det ikke gør. Ja. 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 Og jeg tror i virkeligheden, at det var lidt mit skub, fordi den havde jo altid ligget der, det her med at
Hvornår var du ude af den her stressperiode? Hvornår følte du dig rask nok til egentlig at kunne komme tilbage på arbejde? Det gjorde jeg ikke, da jeg skulle, kan jeg sige. Nej. jeg var sygemeldt i 8 måneder, og så stod jeg ligesom ved sådan en skillevej, hvor at kommunen jo sagde, nu skal du enten raskmelde dig, og så skal du starte arbejde, eller også så skal du sygemeldes, og så skal du igennem sådan et langt udredningsforløb, og jeg magtede faktisk ikke rigtig nogen af delene. Mm. Så jeg raskmeldte mig ikke, og sygemeldte mig heller ikke. Vi var så heldige, at vi lige havde lidt penge på kistebunden efter et salg af en lejlighed, så dem brugte vi op, hvor jeg fik lov til ikke at skulle noget, og ikke skulle gå til de der ugentlige møder, og hvad man nu ellers skal. Og så tog jeg lige 3 måneder mere, hvor jeg bare lige blev lidt bedre. Og så var jeg rigtig heldig, at jeg fik en god kontakt ind til en afdeling på Aalborg Sygehus. Jeg arbejder med for tidlig fødte børn som sygeplejerske. Det gjorde jeg i den sidste del af min karriere, inden jeg blev leder. Og så var jeg så heldig at få en kontakt ind til den leder, der er inde på den afdeling, og hvor jeg kom i sådan noget arbejdsjobprøvning inden. Mm. Og så fik jeg lidt vagter, når jeg synes, jeg havde overskud. Og hun tilbød mig også en stilling på lige så mange timer, som jeg ville, men jeg var slet ikke klar. Altså jeg kunne ikke balancere det at skulle gå på arbejdet x antal dage om ugen, når der var en anden, der bestemte det, fordi jeg stadigvæk havde dage, hvor jeg bare ingenting, altså hvor min hjerne bare overhovedet ikke fungerede. Så min redning blev lidt, at jeg kunne arbejde som vikar. Så når der blev skrevet ud, der vi mangler nogen her i aftenvagt her, så kunne jeg mærke efter og sige, det kan jeg godt i dag. Så gjorde jeg det. Mm. Så det var lidt min overlevelse. På den måde var det lidt heldigt, så jeg var i hvert fald syg i et års tid, inden jeg sådan følte mig klar til at begynde at arbejde igen. Og jeg tror aldrig, jeg kommer tilbage til et 8-4 job. Det magter jeg simpelthen ikke. Nej. Og det er alligevel lang tid siden, 4 år siden. Hvad er der ved det der 8-4 job? Altså jeg tror, der er flere ting i det. Til at starte med, efter jeg havde været sygemeldt, så var det meget det der med, at jeg jo som sagt havde de her dårlige dage. Jeg havde dage, hvor jeg ikke kunne overskue nogen ting. Og jeg er virkelig pligtopfyldende som menneske, så jeg vil ikke bryde mig om at sygemelde mig, du ved, sådan hele tiden eller dropvis, når jeg ikke lige synes, at jeg kunne holde til det. Det var et ubehageligt pres for mig at mærke det her med, at der var nogen, der havde en forventning om, at jeg mødte på arbejde, at jeg ikke kunne leve op til det. Senere hen er det jo blevet sådan noget med, hvorfor er der egentlig nogen, der skal bestemme, hvornår jeg skal arbejde? Det synes jeg er vildt irriterende. Jeg vil gerne have at bestemme det selv. og det kan man jo ikke. Altså hvis man har et 8-4 job, så er man ligesom nødt til at blive på arbejdet hele tiden. Hele tiden, de dage, hvor man skal i hvert fald, hvor der er nogen, der har besluttet, at man skal komme. Ja, ikke også? Og så tror jeg meget, at jeg er meget impulsiv faktisk også, og det er meget svært at arbejde impulsivt, når man har en fast kalender 8-4 hver dag. Og så oplevede jeg jo også, at når man arbejder i et arbejdsforhold, altså med en chef, kan man sige, som ikke er en selv, så er der jo nogen, der sætter nogle retningslinjer, og der er ligesom nogle rammer, man arbejder indenfor, og det kan være rigtig godt, og jeg siger slet ikke, at det er dårligt. Men det var bare rigtig dårligt for mig, fordi jeg er sådan en, der hele tiden tænker ud af boksen, og jeg sætter 100 skib, og har en fest med det, og så kommer jeg på, at jeg skal det ene, og jeg så skal det andet. Og det kan man heller ikke i et arbejdsforhold, for der er jo ligesom nogle ting, man skal inden for de rammer, der er blevet sat af andre, og måske også en selv lidt, men primært andre. Ja, ja. Jamen, og jeg ikke. Nej. Der er rigtig, rigtig, jeg ved, jeg snakker med rigtig mange, nyetablerede, dem der ikke er etableret endnu, og dem der har været det i rigtig mange år, og I siger alle sammen det samme. Ja. Frihed, frihed, frihed. Ja. Altså jeg aldrig kunne finde tilbage til det der 8-16 job, det er jo i virkeligheden, vi er jo i virkeligheden slet ikke skabt til det her med, at få hævet noget ned over hovedet også.
det er jo meget bedre, at vi får lov at gå den vej, som der kalder på os hele tiden. Ja, altså jeg oplever i hvert fald, at når jeg ikke har noget trukket ned over mit hoved, jeg er meget mere kreativ, jeg er meget mere glad, jeg er meget mere impulsiv, og jeg er en bedre mor, og jeg er en bedre hustru, når jeg selv får lov til at bestemme. Ja, 100%. Så for du lever ikke 100% af din virksomhed nu. Du har stadigvæk nogle sygeplejeopgaver i Norge. Super interessant at kombinere det på den der måde. Der er jo heldigvis rigtig mange, som og særligt kvinder, der får startet op med deltidsarbejde, og så starter op lige så langsomt at få opbygget noget ved siden af. Og nogen beholder faktisk det ene med det andet, fordi det bare giver skide god mening. Så får man lidt for begge verdener. Ja. Hvad er din sådan plan med at komme til at leve af din virksomhed, eller elsker du den måde, det er sammensat på i dag? Altså jeg elsker den måde, det er sammensat på i dag. På sigt synes jeg, det kunne være mega fedt at kunne leve af min egen virksomhed. Altså så jeg ikke nødvendigvis skal til Norge så meget. Men jeg elsker at være sygeplejerske. og det er noget af det, der altså noget af det, jeg er rigtig god til. Og det er noget, som også giver mig energi. Så du ved, når jeg sidder og siger samtidig, jeg håber på sigt, jeg også bare kan leve af min virksomhed, så kan jeg også mærke, at der er sådan en lille del af mig, som tænker, skal jeg virkelig give helt slip på det? Men det er helt sikkert, det fungerer super godt, også fordi selvom jeg arbejder som vikar i Norge, så bestemmer jeg stadigvæk 100% selv, hvornår jeg vil arbejde. Der er ikke nogen, der bestemmer det for mig. Der kan ligesom få det, som jeg vil have det. Så på en eller anden måde, så matcher det altså bare rigtig godt min virksomhed. Så jeg kan lægge den, når det passer. Ja. Så du har både den kollegiale i forbindelse med dit arbejde i Norge, og så kan du få lov at være kreativ i din fritid, om man vil. Ja, lige præcis, ikke også? At passe både bed and breakfast og så min egen virksomhed ved siden af. Ja, lige præcis. Ja, prøv lige at fortælle om den der bed and breakfast, fordi det sker jo, da I flytter til Rødhus. Yeah. Og så får I den der idylliske, man kan jo nærmest læse fortællingen i en eller anden roman eller sådan noget. Ikke også? Jo, men det er rigtigt. Altså det var virkelig, da vi sidder der og lige har sat vores hus til salg, og alle brikker bare er kastet op i luften, så sidder vi jo og tænker, hvad er det så, vi skal? Mm. Og min mand og jeg, vi har altid haft en drøm om at komme tættere på vand. Og så det blev sådan ligesom en, okay, så vi skal i hvert fald ud på en eller anden måde, nu skal jeg så sige udkants Danmark, men vi skal i hvert fald ud til kysten et eller andet sted, eller i den forstand. Og så tilfældigvis havde vi været i Italien på ferie på et tidspunkt, hvor vi har mødt nogle fantastiske venner, som har et lille bed and breakfast nede på Turø. Og de var sådan lidt, I skal da have sådan en bed and breakfast. Og så var vi sådan lidt, det er det, vi skal. Det er også sjovt, og vi elsker at møde nye mennesker, og vi var sådan, det gør vi. Så vi kiggede efter bed and breakfast i hele Danmark. Når jeg siger hele Danmark, så mener jeg hele Danmark. Vi var på Lolland, vi var på, vi var nede ved Horsens, vi var over ved Vestkysten, nede ved Esbjerg. Vi var alle steder, og så sagde jeg til min mand, jeg vil ikke nå for fjorden, altså i Nordjylland. Det vil jeg ikke. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg gad simpelthen ikke bo nord for fjorden i Nordjylland. Så en dag, så kom min mand ind, så smider han sådan en salgsopstilling, hvor der var streget, adressen var streget over, så siger han, prøv at se det her. Og det var fuldstændig fantastisk. Og så siger jeg, hvorfor har du streget det derovre? Så siger han, det er fordi, du skal lige kigge på det først og mærke efter. Og det gjorde jeg så, og det så meget idyllisk ud, så siger jeg, ligger det nord for fjorden? Ja, sagde han så. Og så kørte vi nord for fjorden, og med det samme, vi trådte ind på den her matrikel, så var vi bare forelskede. Fuldstændig. Så nu bor vi herude midt i et sommerhusområde, 1,8 km fra Vesterhavets Brusen. Ingen sådan faste naboer. Der er 11 km til skole herfra, hvor vi bor. Der er ingen handlemuligheder. Til gengæld, så er der rådyr og dådyr i haven. Der er ingen trafik. Der er stjerner. Mælkevejen ligger lige over os. Der er stjerneklart, når der ellers er det, at vi kan se alle stjernerne. Og så kan vi høre Vesterhavets brusen, og så lugter der en lille smule saltvand.
Fantastisk. Og det er fuldstændig idyllisk. Altså når jeg kører ned af vejen til vores hus, så falder min puls med 10 slag i minuttet, og jeg får ro. Og så er det jo fantastisk at have muligheden for at dele det med gæster fra, nu skal jeg til at sige, hele verden. Men på sigt i hvert fald fra hele verden, at de kan komme og opleve det her fantastiske sted, vi har. Vi selv synes, vi har. Ja, Så sådan bliver vi bed and breakfast, der er. Jamen det lyder meget idyllisk. Altså det lyder virkelig som om, at man kan gå ned og, du ved, købe en eller anden plader og roman, eller sådan noget nede i Superbrugsen, og så er det den fortælling, der ligesom er der. Jamen det tror jeg virkelig også, at det passer meget godt, ikke? Først så er der en masse tumult, og så ender det ud sådan helt noget rosenrødt, men det er sådan lidt den fornemmelse, jeg har også faktisk om det. Ja. Det tænker jeg, at det leder os hen til det næste spørgsmål, som er, hvad dit eget sådan personlige succeskriterie er? Hvad er vigtigt for dig? Jeg tror, det der er det allervigtigste for mig, er at, det kommer til at lyde sådan helt åndssvagt, når jeg siger det højt, men jeg tror virkelig, at mit succeskriterie er lykke og glæde. Jeg tror simpelthen, altså det er jo på den ene side mega simpelt, og på den anden side virkelig komplekst. Men så længe, at jeg har hjertet med, og så længe, at jeg synes, at det, jeg laver, er noget, altså, der giver mig glæde og energi, så er det et succeskriterie. Det gør ikke noget, jeg fejler. Altså, jeg har det sådan lidt, jeg har prøvet at stable nogle ting på benene, som, altså for eksempel, så holdt jeg yoga på stranden hele sommeren. Hvis du spørger mig, om det var en succes, så ville mit svar være, ja, det var det, fordi jeg gjorde det. Og fordi at der kom i hvert fald nogen 5 af gangene, fordi de andre 5 gange der pis regnede det, eller var total storm, eller så var der bare ingen tilmeldte. Men for mig var det en succes alligevel, fordi jeg gjorde det, jeg gik ind og satte det op, jeg lagde mig selv ud, altså out there, og sagde, det her vil jeg gerne. Og så var det sjovt de gange vi mødtes på stranden og lavede yoga. Så jeg tror, at mit succeskriterie er ikke succes. Det er bare, at det er godt, og jeg har, at det har været sjovt, og jeg har været glad, og at det gør mig glad at gøre det. Ja. Og du siger nemlig lige nogle magiske ord her og der, altså fordi hvad er succes? Og det definerer vi jo selv i min optik. Ja, præcis. Vi har et samfund, der definerer succes, i hvert fald når vi taler iværksætteri, om at det skal være økonomisk stabilt. Det tror jeg ikke på. Nej. Det er slet ikke det, det handler om. Nej, det tror jeg heller ikke. Og så også bare inden for, kan man sige, hele det etablerede arbejdsmarked, der er succes noget med, at man lykkes. Mm. Altså at man kommer i mål med noget. Og så kan man selvfølgelig definere, hvad er at komme i mål med noget? Altså hvad er det, vi skal komme i mål med? Er det bare at gøre, prøve det, eller er det, at du ved, at det bliver til noget? Og det tror jeg ikke. Altså det tror jeg virkelig ikke, at man jeg tror, man kan meget nemt komme til at fejle, hvis det er det, man sætter op som succeskriterie, i hvert fald meget tidligt i sin virksomhed. Så der tror jeg, man skal passe rigtig meget på med at sætte det som et succeskriterie. Ja, helt enig. Ja. Louise, jeg ved, du har lyttet til en del af mine podcasts, og har benyttet dig godt af de råd, der sådan ligesom kommer fra de personer, jeg interviewer herinde. Og jeg ved, du også har forberedt nogle råd til lytterne nu. Så og jeg ved, at mange af jer elsker at høre de her råd. Hvad vil være dit første råd til den her kvinde, der lytter med ude bag? Jamen jeg tror, det falder meget godt i tråd med det, vi lige snakkede om. Men jeg tror, mit første råd vil være, vær villig til at indgå kompromiser. Og når jeg siger det, så vil jeg gerne lidt uddybe, at det, når jeg siger det, så er det lidt bredt, fordi jeg mener kompromiser på alle planer i dit liv. Jeg mener i forhold til rengøringsstandarden i dit hjem, i forhold til hvad du får at spise, og hvad du giver dine børn at spise, hvis du har sådan nogen, i forhold til mængden af træning eller yoga, du laver, i forhold til hvad du kan nå på en dag, i forhold til dine succeskriterier. Vær villig til at indgå kompromis, i hvert fald
i starten af din virksomhed. Lad være med at være, lad være med at tro, at man kan køre det hele store lige og opretholde et eller andet højt niveau inden for alle dele af ens verden, fordi der, du vil skulle gå på kompromis med nogle ting, også i dit personlige liv, når man vælger den her vej. Ja, ja. Super godt råd, og meget enig. Hvad ville være dit andet råd? Altså, tid. Jeg går all in på at skrive lister og mål og alt muligt andet, men det der med, apropos mindfulness, at give dig selv lov til at bruge tid på noget andet. Så det der med, hvis man måske havde troet, jamen ifølge min 5-årsplan, så skal jeg, min virksomhed, opnå de og de kriterier, så prøv at give dig selv et år mere. Prøv at sige 6 år, bare fordi du kan. Og det samme i løbet af bare en hverdag, det her med at give dig selv tid. Altså ja, du har mange ting, du skal nå i dag, men husk lige at tage en pause. Husk lige at give dig selv de der 20 minutter til at gå en tur, eller 5 minutter til lige at sidde ude på terrassen og trække vejret ned i maven, eller hvad, gå ned og vinterbade, eller hvad man nu er til. Altså giv dig selv tid i den her rejse, fordi den er også spændende, ikke? Altså det er sygt spændende, og det er, altså jeg ved ikke, men jeg tror på den her iværksætterrejse, har jeg i virkeligheden lært mere om mig selv, end jeg har gjort på noget andet tidspunkt i mit liv. Så det er også en tid, man ikke bare skal have overstået. Det er jo en tid, hvor man skal huske at være i. Lige nøjagtigt. Ja. På en måde, så skal man jo som iværksætter elske processen. Altså hvis man elsker processen, så bliver det jo i teorien aldrig kedeligt. Nej, det er det. Det er ikke kun målene, vi går efter. Lige nøjagtigt. Lige nøjagtigt. Og man kan sige med tid, jeg synes det er super vigtigt, at du bringer dig op, fordi tid er jo noget, vi stort set alle sammen synes, at vi er en mangelvare jo. Og det er jo i virkeligheden vores allervigtigste ressource. Så det handler vel om at prioritere sin tid, sådan at man altid får lagt den rigtigt. Det er jo en og hvad del. Der er vigtigt. Ja. Jeg tænker, det er en del af det i hvert fald. Fordi altså nogle gange, så kan man også, hvis man nu har en meget lang to-do-liste, vi kan også tro, at vi bliver så effektive, hvis vi får krydset af på to-do-listen, men det hjælper jo ikke noget, hvis vi har gjort det hele halvt. Og man er ikke mere effektiv, hvis man bare kører ud i én kører. Altså man er mere effektiv, hvis man lægger de her pauser ind og prioriterer sin tid på netop det der med, jamen bliver jeg, hvorfor var det nu, jeg gerne ville være iværksætter? Jamen, det ville jeg for eksempel også gerne være, fordi jeg gerne vil have mere tid med mine børn. Jamen, så kan det ikke hjælpe noget, at jeg, så snart mine børn er ude af døren om morgenen, kører på, så når mine børn træder ind ad døren om eftermiddagen 3:15, at så er jeg så sygt stresset, at jeg kommer lidt til at råbe at mig, lidt til at skælde ud, fordi, og så vil jeg gerne ud og gå en tur, men det var jo egentlig der, jeg skulle have været sammen med dem. Yeah. Så hvis jeg nu havde lagt min gåtur midt på dagen, og havde fået lov til at trække vejret og sænke skuldrene, så kunne det være, at jeg kunne tage imod mine børn med overskud, og så ikke få den der fornemmelse af ikke at være til stede, hverken i mit arbejde på min to-do-liste, eller med mine børn. Super godt råd. Tak. Og måske var det jamen det er rigtigt, og vi har brug for alle sammen at blive mindet om det. Ja. Altså ja, det eneste jeg sad og tænkte var, oh shit, ja, det er jo fuldstændig rigtigt. Hold kæft, vi skal minde os selv om det nogle gange, ikke også? Ja, det skal. Ja. Altså, ja, man skal skrive, altså noget af den måde, jeg, altså nu, det, så kan det ikke bruges som det sidste råd. Den måde, jeg gør det på derhjemme, det er ved at putte det på to-do-listen. Det står på listen. Ja, jeg skal gå den tur, eller dyrke det yoga, eller træk vejret 2 gange 5 minutter. Fordi hvis det står på listen, så er jeg jo nødt til at gøre det, ikke? Fordi det er sådan rigtigt. Er det tit, ikke? Og så det der med at få det skrevet ind. Og vi kan jo alle sammen lide det der flueben. Det er godt, ikke? Når der er noget, vi har gjort, som er rigtigt. Ja. Så gå en tur, det er lige så vigtigt som at skrive den mail. Det er lige så vigtigt som at skrive den mail og optage den podcast, fordi det gør dig glad, og det er det. Jeg tænker, at vi skal også udnytte, at det er det, vi kan. Altså, jeg lavede et opslag på Instagram, kan jeg huske, for jeg tror en måneds tid siden, hvor jeg skrev, jeg har verdens bedste chef. Jeg har været nede og bade her til morgen, og jeg har dyrket yoga og gået en lang tur nu klokken 10, og nu sætter jeg mig til at arbejde. Ikke? Altså det der med lige at huske på de ting, vi kan, når vi er selvstændige. Ja, lige nøjagtigt. Helt enig. Ja.
Louise, jeg har jo det her spørgsmål, som optager mig helt enormt meget i forhold til den mission, jeg selv er på med podcasten her og med de interviews og det netværk, jeg opbygger mig. Og det er simpelthen, hvordan det er, vi øger væksten af kvindeligt iværksætteri i Danmark. Har du et bud på det? Det er altså meget, altså nu vidste jeg, at du ville spørge om det. Men jeg havde faktisk siddet her den anden dag og talt med min mand, og min mand, han er faktisk tidligere leder på en folkeskole. Ja. Og så sagde jeg faktisk dem, hvordan kan det egentlig være, at når man tit snakker iværksætteri, og det er jo også, altså det er, nu ved jeg godt, jeg er 42, men dengang man i sin tid snakkede iværksætteri, så snakkede man jo primært faktisk om de her gængse, og nu bevæger jeg mig på, men mandefag, ikke? Mm-hmm. Og hvis der var nogen, der kunne se det, så lavede jeg sådan nogle med fingrene. Fordi så kunne man blive uddannet tømrer, ikke? Og så kunne man blive selvstændig, ikke? Og så, altså det var sådan meget elektriker, eller de her sådan lidt typiske mandefag, ja. Hvor jeg tænker, ja. Hvordan kan det være, ja lige præcis håndværksfag, hvordan kan det være, at vi i folkeskolen ikke har et fag, der hedder iværksætteri? Hvorfor er det ikke, og hvor er der så, eller kvindefag, nu går vi lige over i den anden, og så siger man, så kunne man blive frisør, og så blive selvstændig frisør, ikke? Men det der med at blive iværksætter med en idé, man havde selv, at tænk en gang, at man, hvis man kunne komme til at leve af det, jeg for eksempel gerne vil leve af, eller det du lever af, det var der ikke nogen, der havde fortalt mig, da jeg gik i skole, og det synes jeg kunne være sygt fedt, at man puttede det ind i, i folkeskolen som et fag, der hed iværksætteri. Ja. Og lidt også i forhold, der kom vi til at snakke om, min mand er det her med, vi er så opmærksom på, hvad vores børn gerne vil være, når de bliver store. Prøv at vende spørgsmålet om og sige, hvad kunne I godt tænke jer at bruge tiden på, når I bliver voksne? Ja. Altså det, ja, her, det er at vende om, ikke? Og så sige, jeg vil egentlig gerne have tid til min familie, men så er det ikke sikkert, at du skal være strafadvokat, fordi de arbejder, det ved jeg ikke noget om, men du ved, de arbejder måske 60 timer om ugen. Det er ikke sikkert, at du kan få så meget tid med familien. Så kan det være, at du skal vælge noget andet. Ja. Jeg har en podcast om at være strafadvokat, det ved jeg ikke. Ja. Altså man kan lave en podcast om alt. Ja, det er det. Det elsker podcast. Ja, så simpelthen få indført iværksætteri på et helt generelt plan i folkeskolen som, ja. Som et emne. Jeg er fuldstændig med dig. Jeg er helt enig. Og få så nogen som os til at komme ud og snakke om, hvad er det, vi laver? Ikke? Ja, altså, hvordan præcis. Er vi selvstændige? At vi behøver ikke tage en uddannelse i, altså som frisør eller som tømrer for at blive iværksætter. Ja, lige præcis. Og børn er jo, deres fantasi er jo helt fantastisk. Så de ser nogle ting, som man som voksen ikke ser. Og lige præcis de idéer kunne være helt geniale at få ind på iværksætterskemaet. Ja, det tænker jeg også. Ja. Det synes jeg i hvert fald. Jeg tænker, det kunne hjælpe godt på vej. Ja, super godt bud. Tak. Har du så nogle anbefalinger til nogle ressourcer, eller værktøjer, eller apps, eller et eller andet, som kan hjælpe en iværksætter i dagligdagen? En af de ting, der sådan lige er gået op for mig her, nu er vi jo relativt nytilflyttere til Jammerbugt Kommune. Og noget af det, der faktisk gik lidt op for mig, da vi flyttede hertil, det var, at kommunen jo faktisk har en ret stor ressourcebank i forhold til at hjælpe folk på vej. Og det kan jeg selvfølgelig ikke vide, om der er andre i din podcast, der har sagt, jeg har ikke hørt det før i din podcast. Men altså, det er lige gået op for mig. For eksempel, så har de, kan man få 25.000 til at videreuddanne sig inden for et eller andet, for at gøre sin forretning eller sin iværksætterforretning bedre eller bredere, eller hvor jeg sådan tænker, det er alligevel en rimelig god ressource at have på sådan en kommunal regi, tænker jeg. Ja, det mener jeg faktisk, det er landsdækkende, det er erhvervshusene. Ja, det er landsdækkende. Så jeg tænker, hvis du sidder med en drøm og tænker, du ved, så den følelse har man jo altid, men jeg skal lige have lidt mere uddannelse, inden jeg går i gang. Det vil jeg så starte med at sige, det behøver du ikke nødvendigvis. Men hvis du alligevel tænker, at du skal det, så prøv at kontakte kommunen, se hvor meget hjælp, altså få styr på, hvad det er for noget hjælp, kommunen kan give dig i forhold til at komme i gang. Fordi der er faktisk ret meget hjælp at hente, også mere end man sådan lige måske skulle tro. Ja,
Ja. Mm. Ja, og det er lige med at få øje på det jo, ikke også? Ja, det er jo det, ikke? Og lige vide, ja, at der faktisk er hjælp at hente. Præcis. Mm. Præcis. Ja. Hvilket mindset synes du, der er vigtigt at besidde som iværksætter? Man skal have en eller anden indre, nu skulle jeg til at sige drivkraft, og så får jeg sygt meget lyst til at sige ro i stedet for. Det var, ja, lidt sjovt. Jeg synes, at jeg skulle sige det andet, men så fik jeg lyst til at sige ro. Men jeg tror, at det der med, i virkeligheden måske bunder det hele i en tro på, at på sig selv og ens idé, og så have ro og is i maven til at lade det gå sin gang, og så selvfølgelig den der drivkraft til at selvfølgelig, man kan jo ikke bare sætte sig ned og vente på, at det kommer, men at arbejde med det. Så jeg tror sådan en ro og en tro på sig selv, at det er godt. Ja. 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 Jeg er enig. Og det tror jeg faktisk ikke, at der er nogen, der har sagt før. Er det rigtigt? Ja. Det er meget. Det her med roen. Ja. Ja. Det er jo en form for altså at finde roen og tilliden til den proces, man skal igennem som iværksætter. Ja. Som jo aldrig stopper. Det er jo det, og det der med, at når det ikke går, fordi der vil være skib, man sætter i søen, som synker, at så have roen, ja, til at blive stående og tænke, nå, det er okay, hvad har jeg så lært af det, og så laver jeg et nyt skib. Der er jo selvfølgelig også faldgrupper og udfordringer, som iværksætter, både før, under og efter. Kan du pege på en faldgruppe, som du ved, du skal være opmærksom på? Altså, nu kommer jeg lidt til faktisk at kopiere noget, jeg kan huske, jeg har hørt i en anden af dine podcast, men det var faktisk fordi, at det landede bare et virkelig sådan øm punkt hos mig. Det har været vigtigt. Det har været vigtigt, ja. Altså, jeg er rigtig bange for at dele ting, altså sige ting, idéer højt for eksempel, som jeg har fået, inden at de sådan er helt perfekte. Ja. Så det arbejder jeg virkelig meget, eller inden at det er sket, altså, eller hvad skal man sige, at det sådan er på, så det øver jeg mig i. Man deler det, så snart det bare er på idéplan. Ja, det, du det, mener, ikke? Ja, det er det, ja, at dele det, når det er på idéplan, og så lige, ja, ja, fortælle alle, ej, prøv at høre, jeg har fået den her fuldstændig fantastisk idé, nu skal jeg se, om det kan lykkes. Der, ja, altså, så bliver jeg sådan, nej, og tænk nu, hvis folk synes, det er en dårlig idé, eller tænk, hvis der er nogen, der tager min idé, eller, ja, altså, ja, så kan jeg godt blive sådan lidt tøvende, hvor jeg vil ønske, og det øver jeg mig i, at jeg var blevet bedre til bare at sige det højt. Ja. Også fordi jeg tror på, at når vi siger tingene højt, så er der større sandsynlighed for, at det sker. Det var faktisk ved at være det sidste. Så har du sådan nogle sidste tanker, eller en punchline, du lige har brug for at komme af med her til sidst til vores lytter? Nej, ikke andet end, at hvis du skal tage noget som helst med fra mit interview her med Maj-Britt, så synes jeg, at du på to-do-listen i morgen skal skrive træk vejret. Ja. To gange skal du skrive det på. Og så skal du bruge 5 minutter på det. Eller en god tur, eller yoga, eller hvad du nu kan lide. Men gør det. Skriv det på din liste i morgen, og så se, hvordan dagen er anderledes, hvis du ikke plejer at gøre det. Dyrk roen. Ja, dyrk roen. Ja, ja, mm, ja. Fantastisk. Tusind tak, Louise. Hvis nu at vores lytter rigtig gerne vil ind og lære noget mere om dig, og, og se, hvad det er, du tilbyder, hvor kan de så finde dig henne? Jamen, jeg er både på Instagram og Facebook, og det er jeg både med vores bed and breakfast, som hedder Rødhus Gammel Skole, og så er det med Mind Your Life, og så har jeg faktisk også en podcast, der hedder det samme. Ja. Yes. Ja. Fantastisk. Så der kan de finde mig. Og jeg lægger selvfølgelig links til alle de sider og podcasten, som så Louise hun nævner her, og dem kan du klikke dig videre på inde nedenunder podcasten. Så er der bare tilbage at sige tusind tak, Louise, for dit bidrag her i podcasten. Velbekomme, Marbet, og selv tak. Og det vil gøre mig så glad, hvis du hoppede ind forbi kvindeligiværksætter.dk community på Facebook, blev en del af fællesskabet, abonner her på kanalen, giv et like, smid en kommentar og giv den gas med at dele det her budskab, så vi kan få flere kvindelige iværksættere i Danmark. Og så gå ind og hent din guide, 9 tegn på, at du har det, der skal til for at blive iværksætter. Tusind tak, fordi du lyttede med i dag.